Ja, det er en CV 28, vi kan se her. Så kom det en Gaudium Maculatus. Det er nogen, jeg engang har førstgangsopdræt på i 90'erne. Og den, I kan se her foran, det skulle være en CV 26. Det er en Kyodoros i kaj. Jeg har aldrig haft den før. Men nu er der fået nogen nu her sidst. Så. Ja, hvad blev det til? Det blev alt til en 2 stykker. Ja. Så kom det et hold. L144. Special Rattles, og nu hedder de. De er meget røde, de her fisk. Det var som sagt nogen, jeg fik ned fra Hans Evers. Jeg har vist fortalt om det, for det. Så kan jeg da finde dem. For de her andre mørk, 144, dem kan jeg aldrig finde i mit store akvarie. Jeg har så svært ved det. Derfor så har jeg fået fat på sådan nogen, og nu laver jeg nogen. Nu stykker jeg dem. Her går der en. Og der går faktisk nogen derinde bag. I kan se, der ligger der en hund. Og der er en der. Jeg tror, der ligger hænderne. Ja, jeg ved ikke, om I kan se dem, men de ligger der. Det er små pandaer. Det er faktisk lidt sjovt, for mange, mange, mange år siden. Der kunne jeg simpelthen ikke finde ud af det. Jeg lukkede så lige en stak. Nyudklækket pandaer ud. Og de går så her. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har. Jeg kan ikke tælle de små dyr der. Ja, det bliver en god start. Her er ålfiskene. De ligger bare i sådan en mop. Og der kan jeg så pille dem fra. Selv når jeg så giver den en gang koldt vand, så 2 dage efter, så er det ikke.